Bedre Byggeskik er dels en forening, men det er også en betegnelse for en stilart inden for arkitekturen. Bedre Byggeskik foreningen blev stiftet i 1915, men ophørte formelt set med at eksistere i 1965. Foreningen blev stiftet som en reaktion mod historicismens blandingsarkitektur, den stilart, der var fremherskende fra cirka midten af 1850'erne og frem til begyndelsen af 1900-tallet. Foreningen havde ikke kun et arkitektonisk formål, de havde også et socialt sigte. Det vil sige, at man udviklede faktisk nye bygningstyper, både inden for villabyggeriet, hvor man især var inspireret af de engelske garden cities fra slutningen af 1800-tallet, hvor hver boligenhed skulle have adgang til lys, luft og egen have, og disse boligenheder skulle så kunne opføres for et meget lavt omkostningsniveau. Man lagde rigtig mange kræfter i proportioneringen, og det gælder sådan set både helheden og detaljen. Altså man gik meget op i, om forholdet på facaden var det rette i forhold til tagets størrelse, om vinduernes størrelse indgik på en smuk måde i facaden, og de sad taktfast. Vinduerne var som oftest opsprossede, og de kan altså både være småsprossede, og de kan også være med større ruder, men et egentligt dannebrogsvindue, det ses sjældent, fordi det ligesom hører den foregående periode til, altså historicismen. Man gjorde særlig meget ud af hoveddøren. Den var ofte meget fint dekoreret og bemalet, og det gjorde man, fordi hoveddøren var det første, man så som besøgende, og den besøgende skulle selvfølgelig føle sig ekstra velkommen. Tegnehjælpen var en af foreningens allervigtigste institutioner, og den fungerede både som en tegnestue, men også som en kursusvirksomhed. Det var en korrektionsforretning, hvor bygherrer eller bygmestre kunne komme med et reelt projekt, og på et hvert givet tidspunkt få hjælp til at lave det her projekt eller tegne det på den rigtige måde, så det fulgte Bedre Byggeskik i idealerne. Nogle af Bedre Byggeskikhusene var ofte beregnet til bygmesteren selv, f.eks. murermesteren, og deraf kommer betegnelsen en murermestervilla. En murermestervilla er karakteriseret ved at have en meget knap form, et meget kompakt hus. Der er fuldt udnyttet kælder, der er fuldt udnyttet tagetage. Husets planløsning er enkel og funktionel og på en måde, som er svær at gøre bedre den dag i dag. Hvis nu man er den heldige ejer af et Bedre Byggeskikhus, så skal man altid respektere husets arkitektur. Og det gælder ikke bare et Bedre Byggeskikhus, det gælder sådan set alle historiske huse, fordi et enkelt lille forkert tiltag kan faktisk ødelægge hele husets karakter. Bedre Byggeskikhusene er muret, de er opført i solide materialer, der er beregnet til at kunne stå ude og også at holde i hundredvis af år.